For det meste. Jeg synes, at det er en sjov proces, det der med blandingen mellem det kreative på computer og så sådan i virkeligheden. Og så sådan noget med at snakke med kunder og lave ting til andre mennesker. Det synes jeg er ret spændende. Fordi at jeg kan godt lide at tegne. Hvordan kan jeg så bruge det mere professionelt til noget, jeg kan leve af? Og så fandt jeg mediegrafikuddannelsen, og jeg bliver mere glad for det dag på dag. Jeg tror, det er helt rigtigt sted, jeg er. Fordi at jeg er ret kreativ. Jeg har gået på webintegrator, hvor det blev for teknisk. Men jeg savnede lidt den kreative del. Så derfor så... Jeg kan godt lide at være kreativ, som vi har fået at vide, vi ikke må sige. Jeg synes, det er spændende at se på logoer, jeg synes, det er spændende at se på emballager, og jeg synes, jeg tænker rigtig meget over, eller overvejer rigtig meget, hvad de har overvejet, dem der nu engang har lavet de ting, som man ser rundt omkring. Så det gør det jo lidt spændende, selv at skulle til at lege med. Jamen, hvis du er til det kreative, kan man jo sige i hvert fald sådan, både digitalt og kommunikation sådan, kreativt på den måde. Så det er nok lidt derfor, jeg vælger mediegrafiker. Det er sådan er digitalt, men også sådan virkelig, at man kan få lov til at tegne, men samtidig med så er det også sådan, det er lidt federe udtryk, når man laver tingene på nettet, synes jeg, og på programmerne i stedet, hvis man kun laver det i hånden. Jamen, alle programmerne, Illustrator, Photoshop og glæder til at lære InDesign, manipulere med ting, og man kan være kreativ på en helt anden måde, og lidt tvunget til at tænke og få idéer, og det synes jeg er fedt. Det er rart at bruge hovedet. Helt sikkert at få lov til at udtrykke mig, som jeg gerne vil. At der ikke er noget facit. Det kan jeg godt lide. Nok, at sådan noget som at lave logoer og emballage måske også, det synes jeg faktisk nok er noget mest spændende. Det er jo det med, at man kan sidde med de her, hvad skal man sige, opgaver, som lidt går ud til de kunder, man har sådan, ude ved firmaer og sådan noget. Altså det med, at man ligesom kan hjælpe dem på vej også med at kunne fortælle deres produkter via et grafisk produkt, hvor vi kan sidde og redigere i det og ligesom lave det for dem. Sjovt nok, min yndlingsserie Illustrator, det er nok også lidt Photoshop. Det var egentlig en ting, jeg havde vildt meget i starten, som en pen tool. Jeg kan simpelthen ikke fordrage det de første uger, vi havde om det. Men nu synes jeg, det er vildt. Det er nok pen tool i Illustrator i hvert fald. Jeg bruger meget Illustrator sådan i min fritid til at tegne over, og så ligge i lag, bag hinanden, og så få et færdigt produkt frem. Så det kan jeg godt lide, at arbejde i lag, og så med pen tool. Og inde i Photoshop, der er det jo nok det der med hue and saturation. Jeg kan godt lide at gå ind og manipulere og sætte andre ting ind. Så man må gå ind og arbejde rigtige billeder. Hvorimod synes Illustrator, det er mere at tegne. Pen tool er fantastisk, når man kan finde ud af det. Levels i Photoshop er ret fedt. En god, hurtig måde at justere billeder på. Altså hvis man taler sådan noget som Photoshop, så er det jo det med, at man kan manipulere så mange billeder, at man egentlig kan få noget her fra Danmark til at ligne noget, der kommer fra et tropisk sted i Afrika eller noget. Min drøm er at arbejde som freelance illustrator eller illustrator, hvor jeg sådan ligesom laver mine egne kunstværker og så sælger dem over nettet og sådan noget. Det kunne jeg godt tænke på. Jeg kunne godt tænke mig at komme ud og arbejde i et webbureau, hvor vi designer hjemmesider, apps og logoer og alt sådan noget for kunder. Så i min fritid privat, der hvis jeg selv sidder og laver plakater i Illustrator og Photoshop. Nu når jeg er blevet bedre til det, så kunne bruge det og måske sælge ud af det også i privaten, eller bare selv gøre det som hobby. Men webbureau. Det er jo nok et grafisk firma, som laver reklame for andre firmaer. Det behøver ikke at være selvstændigt selvfølgelig. Det skal bare være et sted, hvor jeg ligesom er tilfreds med at være, hvor jeg kan sidde og lave det, jeg godt kan lide.